Hvordan husker du din barndom? Nogen husker den første ven, det første legetøj, den første sejr. For andre er det det første overgreb. Sæt dig her. Du skal ikke pille noget. Lover du det? Tror du, fanger nogle fisk, far? Det tror jeg. Så skal du ikke pille med noget. Ja? Se, hvad jeg har fundet. Far. Barndommen vækker ikke de bedste minder hos alle. Det er aldrig for sent at få hjælp.